alle sammen, og velkommen til den her video. Det er Oshiboy Brick her, og i dag, guys, skal jeg lave endnu en vers til bedst. Den her vers til bedst bliver en vers til bedst med alle relevant agenter, eller med alle relevant agents, hvis man oversætter det til engelsk. Så hvis I ikke kender det her koncept med worst to first, eller vers til bedst, så er det rimelig enkelt. Jeg laver sådan her en liste, hvor den første karakter på min liste bliver helt, helt forfærdeligt. Den næste er stadig forfærdelig, men en lille bitte smule bedre. Den næste er lidt bedre. Okay, fint nok, rimelig god, sygt god, vanvittig god, og sådan går det ellers bare opad. Så jeg håber, I forstår konceptet. Hvis I ikke forstår det, kan I hoppe ind på en af mine playlister og tjekke nogle af de andre værst til bedst videoer, jeg har lavet ud. Der er simpelthen en playliste med alle dem, jeg har lavet, og indtil videre har jeg lavet en masse med Lego, men nu har jeg simpelthen tænkt mig at lave en her med et spil i stedet for. Så den første agent, vi simpelthen har, er simpelthen Breach. Breach er den her karakter, som har de her robothænder, og han kan sådan lave sådan nogle jordskæl og sådan lidt. Og jeg er bare ikke en særlig stor fan af hans jordskæl. Jeg kan ikke særlig godt lide de her jordskæl. Jeg synes bare, at de er lidt underlige. De skader ikke folk rigtigt, og ja, de lammer kun folk og sådan lidt. Og jeg ved ikke, om han er vidunderlig god, fordi jeg har faktisk heller aldrig spillet med Breach. Fordi det her spil, Valorant, hvis I ikke vidste det, skal man simpelthen sådan aktivere sådan her en agent, og så skal man sådan få en masse XP, og så får man til sidst agent. Og jeg har simpelthen ikke lige fået aktiveret ham her Breach, og det er heller ikke noget, jeg lige kommer til at gøre med det samme sådan her i fremtiden, fordi han virker bare ikke særlig fed. Jeg synes heller ikke, han er særlig pæn, eller jeg kan ikke lide det design, Valorant har lavet til ham, men det kommer selvfølgelig ikke til at handle særlig meget om designsene på karaktererne i den her værste bedst. Det kommer mest til at handle om, hvad for nogle evner de har, og hvor gode de sådan er. Og igen, det er det en værste bedst i min mening, så det kan godt være, I har en helt anden mening, men sådan er det bare. Så den næste agent, vi har, er simpelthen Astra. Det var faktisk meningen, at den her agent skulle have været her i starten på den her worst to first liste, men det glemte jeg simpelthen, så ja, jeg kan faktisk bedre lide Breach en Astra, skal det lige siges, men ja, sådan er det bare. I hvert fald kan jeg ikke lide Astra på grund af, at hendes abilities fungerer på den her mærkelige måde. Du går sådan ind i sådan her en mode, hvor du sådan kan se hele mappet, og så skal du vælge, hvor du vil sætte sådan her nogle stars-agtigt, og så kan jeg ikke huske, om du skal gå ud, og så gå hen til de der stars, og så hvis du gerne vil lave en smoke, tryk E. Og hvis du gerne vil suge folk ind, det kan hun også så trykke Y. Det kan jeg ikke huske, om man skal. Det kan også godt være, at man skal gøre det inden i den her mode, men jeg kan ikke huske det. I hvert fald er det så besværligt, at man hele tiden skal gå ind på den her mode. Og imens du er i den her mode, kan du bare blive skudt. Så det er virkelig, virkelig forfærdeligt, synes jeg bare. Det er bare et forfærdeligt koncept. Jeg kan meget bedre lide de her agents, hvor du bare sådan kan kaste smokes, og bare kaste alle de ting, eller dine abilities. Selv med hendes design kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Jeg synes, det er fedt med den her arm, og ja, jeg synes, det er fedt med hanekammer og det hele. Og jeg kan godt lide designet. Men jeg hader hendes abilities. Virkelig, virkelig hader dem. Den næste agent, vi simpelthen har, er simpelthen Brimstone. Og ja, jeg kan ikke særlig godt lide de abilities, Brimstone har. Så Brimstone har den her pistol, hvor han skyder sådan her noget ild ud. Det er en okay ability, men jeg ved ikke helt aktivt sådan, hvad man skal bruge den til. Jeg synes, den er sådan lidt useless-agtig. Så ja, så har han sådan her nogle smokes. Og de her smokes kan jeg faktisk rimelig godt lide, men igen, jeg synes, det er besværligt. Man skal sådan vælge, hvor de skal hen på mappet. Man kan ikke bare kaste dem, ligesom med hende her agent Jet. Så ja, det er irriterende, synes jeg. Og ja, overall er jeg bare ikke så stor fan af de ting, han har. Han har også sådan en ting, han kan kaste, og så når han står på den, så gør den, så man sådan kan skyde flere skud af med ens guns. Jeg synes ikke rigtigt, det virker, men det ved jeg ikke helt. Jeg ved ikke helt, om det virker.
I hvert fald er det bare nogle mærkelige abilities. Hans special er også virkelig underlig, hvor der kommer sådan vildt meget sådan ild ned fra himlen. Sådan noget, man kan trykke et sted, så kommer der bare vildt meget sådan noget ild ned fra himlen, der skader vildt meget. Jeg synes, det er et fint nok special faktisk. Det er rimelig godt special. Men det er stadig lidt besværligt, at man skal gå ind på den der skærm. Designmæssigt, ok. Den næste agent, vi har, er simpelthen Cypher. Cypher er den her agent, der sådan kan sætte en masse fælder op og sådan noget. Jeg synes, at Cypher har et voldsomt fedt design. Men igen, det er ikke så meget med designet, som er sådan vigtigt på, hvor høje personerne er på den her Worst to First. Måske kommer jeg til at lave sådan her en Worst to First med design på et andet tidspunkt. Men i hvert fald, det her handler mest om abilitiesne. Men i hvert fald, hans abilities er lidt mærkelig, synes jeg. Jeg er ikke en stor fan af sådan her nogle traps, som man kan sætte op. Så ja, det er grunden til, at han ikke er særlig højt på den her liste. Han kan sætte sådan her nogle snublefælder, kan man sige på en måde. Eller han kan sætte sådan her nogle tråde, og når du så går ind i de her tråde, begynder trådene at bippe. Og så får du stød eller bliver lammet, hvis du ikke når at skyde dem efter nogle sekunder. Jeg tror også, at de gør, så Cypher kan se, at du kommer eller sådan noget. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald ja, at det er en okay ability, tænker jeg. Så har Cypher også sådan her nogle kameraer, han kan sætte op. Dem kan han selvfølgelig kigge igennem, det siger sig selv. Og så har han sådan en smoke, og det er bare nogle kedelige abilities, og jeg er ikke særlig stor fan af traps. Den næste agent, vi har, er simpelthen Sova. Og Sova, han er den her agent, som har den her virkelig, virkelig fede bue, som kan afsløre, hvor folk er. Og den her bue elsker jeg virkelig, virkelig meget. Men hans andre abilities er forfærdeligt dårlige. Så det er derfor, han er så lav på den her liste. Så nogle af de andre abilities, han har, er han har sådan her en bue, der kan skyde sådan noget stød. Forfærdelig ability. Så har han sit special. Det er sådan her en kæmpe, eller det er ikke en kæmpe bue, det er en bue, som der kan skyde igennem væg. Og så kan jeg faktisk ikke huske, hvad for nogle abilities han har mere. Nå, jo, så har han også sådan her en drone, han kan kaste, og så kan han så se igennem dronen. Designmæssigt, okay. Og ikke stor fan af Sova. Den næste agent, vi har, er simpelthen Jet. Og engang elskede jeg virkelig, virkelig Jet. Men så lige pludselig blev jeg virkelig, virkelig dårlig med hende. Så i dag vil jeg egentlig sådan sige, altså nu i dag, når jeg sidder og spiller, så hader jeg hende vildt meget, synes jeg. Jeg kan virkelig ikke finde ud af at bruge hende, så egentlig vil jeg nærmest sige, at hun skulle ligge helt nede på sidste pladsen på den her Worst to First. Men fordi jeg engang har været god med hende, og fordi jeg sådan engang godt kunne lide hende, så synes jeg, hun har fortjent en lidt højere plads, men så høj er hun heller ikke på den her liste. Så Jet har et virkelig, virkelig fedt design, synes jeg. Hendes special er rimelig fedt. Hun har de her knive, men jeg har ikke så meget at sige om det. Jeg er virkelig forfærdelig med de her knive, så ja, egentlig kan jeg ikke særlig godt lide det, fordi jeg synes, det er svært at ramme folk med de her knive, men ja, det er et okay special, synes jeg. Hun har de her smokes. De her smokes elsker jeg virkelig, virkelig meget. Så kan hun sådan her booste frem-agtigt. Og det her boost, synes jeg, er fint nok. Jeg synes nogle gange, det er sådan lidt, når man booster frem ind i hovedet på en, synes jeg, det er svært lige at hurtigt få gunnen frem og skyde personen, men det er bare min mening. Og så har hun også det her, hvor hun kan hoppe op i luften. Og ja, det er okay, og hun kan også sådan svæve lidt. Ja, hvis du holder, jeg kan ikke huske, hvad for en knap du skal holde ind, men hvis du holder en knap ind. Og all er hun en fin, ok agent. Nu er vi nået til en agent, som jeg faktisk synes er lidt bedre end Jet. Fordi jeg kan godt finde ud af at bruge ham. Det her, det er simpelthen Phoenix. Så Phoenix er ham her fyren, som kan kaste det her ild. Det her ild healer ham selv, og det skader andre. Så han kan både kaste den her en ildting, der sådan går ned på jorden. Og igen, det kan både skade andre, men hvis han kaster den ned på sig selv, så ja. Det skader ikke ham selv, hvis man kan sige det på den måde. Så ja, det er rimelig smart, at du lige hurtigt kan heale dig selv med Phoenix. Phoenix kan også lave den her mur, den kan også heale ham selv. Men det eneste er ved Phoenix, han kan skade hans teammates med det. Så det er sådan lidt irriterende, synes jeg. Han har de her smokes, dem hader jeg, de er ubrugelige. Hans special er virkelig, virkelig fedt. Det er hvor, at han sådan
man vælger et sted, hvor man gerne vil bruge det, så bruger man det, og så har man noget kort tid, hvor man bare kan løbe ud og dræbe folk, og hvis du dør, så går du bare tilbage til det punkt, og efter timeren er gået, kommer du også så tilbage til det punkt. Jeg håber, I forstår, hvad jeg prøver at sige, eller jeg håber, I forstår det. Men i hvert fald, at det er et virkelig, virkelig fedt special, synes jeg, fordi man kan bare sådan løbe ind og rushe, og det kan jeg rimelig godt lide. Designmæssigt, ok, ikke en så stor fan af designet. Smokesne, forfærdelig. Han er en fin agent. Den næste agent, vi simpelthen har, er Killjoy. Og ja, jeg har ikke prøvet at spille med Killjoy nu, så jeg har ikke så meget at sige om Killjoy. Killjoy har de her abilities, som er rimelig cool, synes jeg. Hun har sådan her en granat, hun kan kaste, og så når hun trykker på E eller sådan noget, så begynder granaten simpelthen sådan at springe på en måde, og så kommer der sådan et felt der, hvor granaten sprang, hvor der er sådan noget strøm-energi-ting, som skader players. Det er virkelig, virkelig fedt, synes jeg, med de her granater, at man sådan kan kaste dem, og så, når man er i nærheden, få dem sådan til at springe op-agtigt. Og ja, jeg synes, det er fedt, man kan gemme de her granater rundt omkring. Hun har også et turret, hun kan kaste. Det her turret begynder at skyde på players, når de kommer i nærheden af det. Det er også en rimelig fed abilities. Hendes special er, at hun putter sådan en dims ned, og kommer der sådan her kæmpe energifelt i et område, og så er der sådan en timer, der tæller ned, og når den timer når 0, så hvis der er nogle andre players derinde, altså der ikke er på dit hold, så får de sådan stødagtige, og så kan man bare dræbe dem. Det er også et virkelig, virkelig fedt special, hvis jeg selv skulle sige det. Designmæssigt, ok. Overall, synes jeg faktisk, at at Killjoy er en rimelig cool agent. Så det var alt for part 1 af den her mega, mega fede værste bedst med alle relevant agenter. Jeg håber virkelig, I synes, den her part 1 var virkelig, virkelig god. Hvis I synes, den var god, så husk at like og subscribe. Bare rolig, guys. Der kommer snart en part 2. Jeg ved ikke engang, om den allerede er kommet ud. Det har jeg ikke helt styr på. Men der kommer i hvert fald snart, højst sandsynligt, en part 2. Og ja, jeg vil blive virkelig, virkelig taknemmelig, hvis I gad at hoppe ind og tjekke den ud, når I kom. Grunden til, at jeg vil dele det op i to parter, er simpelthen fordi, at den her video er begyndt at blive rimelig lang, og hvis alle agents skulle være med i den her video, vil den blive voldsomt langt. Men jeg vil egentlig bare sige, håber vi ses i næste video. Bye bye, guys.